starter. Hebo, hvem er dig og højre snæver mest københavnsk? Det står der. Snæver mest københavnsk? Snakker. Snakker, ja. Snæver, snakker. Snakker. Hvad tager vi på? Snæver eller snakker? Snakker, ja. Ja, vi tager en snakker. Ej, højre, han snakker godt nok meget københavnsk, men det gør jeg faktisk også selv. Jeg vil sige, højre, han er jo også han er rigtig københavner jo. Han har jo som sagt stadig tæppet ind på sengen med logo på. Så det må være højre, der snakker mest københavnsk. Okay. Snæver? Ja. Det var godt. Ja, det er tydeligt at se, det er en snakker. Men det er fint. Vi tager den næste. Brandrup. Hvem i truppen har mest og mindst White House potential? Mest og mindst. Og det er kun mig, der skal svare på den. Jeg kan også godt byde ind. Ja, du må meget gerne byde ind. Du må godt sige det. Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg vil sige mest White House potential. TC. Ja, jeg er ikke. Det jeg må sige. Han er virkelig White House. Han er virkelig White House potential. Mindst til gengæld. Og det kan være sjovt at sige Foss. At hvis du spørger Foss, så har han kæmpe White House potential. Det bliver vi tager Fossgaard. Vi tager Foss. Mindst White House potential. Ej, jeg lige ved at Champions League aften med Fossgaard. Det var også rigtig godt arrangement. Ja, jeg var inviteret. Det var jeg altså ikke. Nej, det var alle de store. Ja, det er bare ikke bare der. Det var alle de store. Hvem er det største brokkehoved, og hvem bliver aldrig sur? Man kan godt nævne sig selv. Jeg synes ikke, jeg brokker mig. Det synes jeg ikke. Altså, i kampene kan jeg godt brokke mig. Men, bare sige, du vil det rigtig meget, ikke? Jeg vil det rigtig meget. Men, sådan direkte brokkehoved. Det ved jeg ikke. Jeg synes, Fosgaard, han brokker så over mange forskellige. Fosgaard går ind igen. Hey, I vil. Kær Kost kan blive rasende. Også på sig selv. Men det er jo, når han spiller. Der er jo typisk nævnt mig, Fos og, og Jeppe Kær. Men altså, jeg synes, jeg er helt ude af den der. Du er slet ikke med det der. Ja, men det på banen, der vil jeg gerne indrømme. Der kan jeg godt blive lidt mug nogle gange. Men jeg er hurtigt over det igen. Ja, ja. Jeg bor med dig på hotel, og det er ikke meget, jeg prøver at høre. Nej, vel? Når vi ser Fosset foran og sådan noget. Ja. Og mindst, hvad står du der? Ja, mindst brokkehoved. Ja. Andreas Larsen, jeg synes, han er meget fair. Larsen, han brokker sig ikke. Så skal det virkelig være noget galt til træning. Ja, selv hvis han går fra banen og sådan noget, så kan han godt brokke. Det er ligesom mig, ikke? Altså, når det er berettet, så brokker han sig. Det gør jeg også. Ja, den får Larsen. Ja, Larsen. Det er til dig, Brandrup. Ja, er det korrekt, at Brandrup tager håret hver dag? Det har jeg ikke. Det ved jeg ikke noget om, det her. Jamen, det kan jeg godt svare. Det gør jeg, hvis jeg har tid. Er det maskinen, eller? Maskinen er med at få en tur. Ja. Og den er også. Den er ikke god i dag. Den er clean. Den er ikke så god i dag. Du har da taget den i dag, så i morges. Jeg har ikke rigtig haft tid til det. Så det er korrekt. Det er meget korrekt, og det bliver jeg ved med. Og det bliver jeg ved med. Jeg bliver ved med at se godt ud. Hvem har den sløjeste hat, tror jeg, der skal stå? Hat? Sløjste? Hvem er man? Det er en sløjste hat. Ja. Snor har noget sjovt hår, har han, ikke? Det har han faktisk. Han har noget sjovt hår. Men jeg vil ikke sige, at jeg var hvem ellers. Du har ikke så meget hår. Nej, så jeg har også ikke nogen. Nej, det har du ikke. Det er altid et højdepunkt, når folk har været til frisør. Ja, det var godt Tauber blev klippet, for eksempel. Der havde jeg lidt fat i Tauber. Jeg kan ikke komme med Ørns. Ørns hår. Jeg synes, han skal altså klippe. Jeg ved ikke, hvad han laver. Jeg synes, han skal klippes. Ja, jeg vil sige, at Tauber efter min klip var det rigtig godt, men inden, der har jeg også været i ham. Hvem er Langes Kelle Dække? Michael Lump. Det er det jo. Uden tvivl. Langes. Nej. Det, jeg er mere end Michael Lump. Jamen, han er altid oppe og lige at høre, om han kan få nogle gratis ting deroppe. På sightseeing i Aarhus, og jeg ved ikke hvad du. Så det er klart, Michael Lump. Hvem i omklædningsrummet bruger længst tid foran spejlet? Jelle. Gør Jelle det? Ja. Jelle, han bruger rigtig meget tid foran spejlet. Han er også flot hårpragt. TC, han er også, han roser jo også med hans nye hår. Han bruger også tid. Jeg kan også selv bruge tid. Rygaard, jeg smider selvfølgelig mange op nu. Det er de unges. Jeg ved ikke, hvad der foregår inden de unges. Jeg så bare Jeppe Kjær stå og ræse sit hår i dag. Jeppe Kjær, ja. Det skal være, det er velplejet.
Jeg har også en flot hårpragt. Det er men inderst de unge Rygaard også tit foran spejlet. Jeg ved ikke, hvad han prøver. Men det kunne også godt være Rygaard. Men når jeg ser, så tænker jeg, Jelle før kamp, han er altid sådan en stor tube med til det der lange hår der. Ja. Og han står sådan og ryster det sådan her. Nå. Skældet er ud. Skældet lige meget ud. Det ved jeg ikke, men det er en flot hårpragt. Ja, jeg vil sige Jelle. Hvem har størst chance for at komme op og slås på banen? Puh, ja. Ja, der er nogen jo. Oliver Lund, han kan godt finde på, og han kan tænde af fuldstændig. Ja, det har jeg hørt, men jeg har aldrig altså set ham. Jeg har set ham med ved at lave mange røde kort og frisparker, men jeg har aldrig set ham med ved at tænde af endnu. Jamen, han er ude i thai-boksen en gang imellem fredagen, når vi er fri weekend, jo. Så jeg siger klart, at Oliver Lund har thai-boks åbenbart. Ja, jeg har ikke Jeppe Kjær. Det bliver nødt til. Yeah. Altså, ja. Han er en kriger. Han er satans lille satan. Altså, han har et temperament, du. Han har været ved at komme op og slås mange gange på banen, og det har både kostet gul og rød kort. Det har jeg set. Jeg har ikke set Oliver Lund endnu. Jamen, det vil jeg. Jeg vil gerne se en kickboxingskamp mellem Kjær og Lund. Det må blive næste gang. Næste gang. Og jeg kigger lige her. Ej, jeg får noget pap i øjet der. Men det er det.